Jeg hedder Sebastian, og jeg forsker i biologi og immunologi. Det betyder, at jeg har ekspertviden inden for udvikling af ny medicin. I dag arbejder jeg hos Rockefeller Enterprise. Hvis du ser på hr. Jensens genom, så vil du se, at han kommer til at få cystisk fibrose, og det er en meget farlig sygdom. Det vil vi behandle på en helt speciel måde her på Rockefeller Enterprise. Og det vi har tænkt os at gøre, det er at tage en virus og genmodificere den, så den indfører et nyt stykke DNA, som du kan se her på det DNA, der var i forvejen. Og på den måde, så kan hr. Jensen blive rask igen. Nu. Her iagttager vi vores virusvektor. Denne vektor genmodificerer vi, og ved injektion vil denne nye virus angribe stamcellerne. Herfra vil den formere sig og angribe nye værtsceller. Og på denne måde, via virusens egenskaber og genterapi, vil vi altså implantere hele virusets genom i de nye celler. Og det betyder, at jeg kan gå glad på arbejde hver eneste dag, fordi jeg har været med til at udvikle en gennemtestet og fejlfri godsindet virus, som hjælper mennesker hver eneste dag.